Hej, mit navn er Niels Nyhus, og jeg er stifter og direktør hos Integrator. I dag skal vi tale om, hvorfor governance er afgørende for, at dit digitaliseringsprojekt bliver en succes. Governance handler om, hvordan vi sikrer klare processer for indførsel og anvendelse af systemerne i en produktionsvirksomhed. Begrebet dækker over mange ting, men det kan bedst oversættes til løbende forvaltning. Governance er altså ikke en opgave, du skal løse én gang, men en løbende måde at sikre, at IT-systemerne er i kontrol, og alle opgaver for udvikling, implementering, forbedring og support er afstemt. Governance er vigtigt, fordi det simpelt sagt giver dig en køreplan, der sikrer, at alle IT-systemerne er afstemt med forretningsbehov. Lad mig forklare dig, hvorfor. Når du automatiserer og digitaliserer din produktion med et MES-system, er opgaven ikke bare at implementere systemet. Du kan forestille dig, at dit digitaliseringsprojekt er som et drivhus. Når du først har fundet ud af, hvad du skal dyrke, skal du sørge for jord, gødning og løbende vanding, for at dine planter gror og trives og har det godt. Næste forår skal du gøre det hele igen, hvis du vil høste frugterne af dit hårde arbejde. Det samme gælder for dit MES-system. Pointen er, at dit digitaliseringsprojekt løbende skal passes, plejes og revideres for at få sit fulde udbytte. Og det er netop det, du gør med governance. I Integrator arbejder vi med et governance-hjul, der sørger for, at dit digitaliseringsprojekt konstant bevæger sig fremad og er i kontrol. Hjulet består af 6 trin, der hver især skal være aktive for, at dit projekt er i kontrol. Trin nummer 1. En strategi for, hvordan MES understøtter forretningen. Trin nummer 2. Planlægning af alle aktiviteter for implementering, vedligehold og support af systemerne. Trin nummer 3. Ledelse, som sikrer, at ressourcer, kompetencer og alle nødvendige aftaler er på plads. Trin nummer 4. Implementering, der dækker over udvikling og udrulling af IT-løsningen, herunder definition af templates og datamodeller for standardisering. Trin nummer 5. Service og support, som vedligehold, backup og incidenthåndtering. Og trin nummer 6. En vurdering af hele setup'et som helhed. Tanken er, at hvert trin løbende vedligeholdes, hvis hjulet skal dreje, ligesom drivhuset skal passes, for at planterne trives. I en moderne produktionsvirksomhed vil du opleve, at dit MES-system hele tiden er under udvikling. Der kommer nye features, som skal implementeres. Der kommer nye datasæt, som skal håndteres. Der kan komme nye myndighedskrav, og der kan komme nye kundekrav. Hjulet er altså ikke en statisk model, men et dynamisk redskab til at udvikle og vedligeholde jeres MES-system med tanke på alle interessenter. Det kræver øvelse at få governance ind i det daglige arbejde. For at komme godt i gang, kan I starte med 3 ting. 1. Forstå alle trin i dit governance-hjul. Lav jeres definition af trinene. Skal du have succes med dit MES-system, skal du have forståelse for den indbyrdes afhængighed mellem alle interessenter og alle opgaver. Hvem skal du tage højde for i dit arbejde med MES? 2. Standardisere for lettere vedligehold. Du kan bruge standardiserede frameworks, du kan bruge standardiserede templates, som andre virksomheder allerede har haft succes med. På den måde får du et projekt, der er lettere at udvikle og lettere at vedligeholde, og som du ved, der virker. 3. Revurder jeres strategi løbende. Vi anbefaler, at du genbesøger MES-strategien hver 2. til 3. år. Vurder, om jeres strategi stadigvæk følger forretningsstrategien og er tilpasset forretningsbehovene. Jeg håber, du er blevet klogere på governance, og hvorfor du bør se digitalisering som en ongoing proces. Har du spørgsmål til emnet, kan du altid tage fat i mig eller en af mine kollegaer. Tak fordi du så med.